I dag her på kanalen skal jeg vise jer noget, som jeg har glædet mig vanvittigt meget til at vise jer, fordi i dag, mine damer og herrer, som I kan se på skærmen her, så skal vi selvfølgelig lave en squat builder. Og ja, det er simpelthen et hold, jeg... Well, efter jeg har lavet det, har jeg siddet bare helt sådan noget tænkt til mig selv, hvorfor fuck har jeg ikke gjort det her noget før? Så lad os bare hoppe ud og lad os se, hvad jeg mener med det selvfølgelig. Så lad os starte ud med keeperen på holdet, og der er nok ikke den store overraskelse her, det er Alisson. Jeg kommer ind på mere om ham lidt bagefter. Lad os lige stille resten af holdet først. Vi skal så have på højre bakken Atal. De to centerbacks, det er først og fremmest Nesta. Og på venstre centerbakken, der har vi Van Dijk. Og på venstre bakken, der har vi altså, hvis jeg kan få lov til at skifte, der har vi der, der har vi ham her Fabio her. Og i øvrigt, så glemte jeg faktisk også lige at ændre formationen. Og det er faktisk det hele handler om det her. Fordi jeg har prøvet en ny formation. Jeg har hele tiden købt med den der 4-2-2-2, eller whatever fanden det er. Den har jeg prøvet noget 4-3-2-1 information, jeg sådan... Jeg har altid været glad for i FIFA, men som jeg ikke rigtig har fået prøvet i FIFA 23 før. Here we are, jeg fik den endelig prøvet, og igen, jeg kommer ind på, hvorfor at den er så væsentlig senere hen. Men lad os lige starte med at kigge på forsvaret. Den simple, meget simple grund til, at jeg bruger de her spillere, det er simpelthen, fordi jeg har dem i låst. Alisson er en super fin keeper at have i låst. Han gør bare sit job, og Van Dijk er med længder en af de bedste centerbacks, jeg har prøvet i det her spil her. Jeg har ham som første, jeg havde ham første ejer før, brugte ham i en SBC, fik ham igen som first owner. Nu bruger jeg ham altså bare igen. Han er insane, fuldstændig vanvittig. Så der er ikke nogen diskussion, jeg skal have de to inde på holdet. Så har vi altså Atal her. Faktisk ham brugte jeg som min defensive midt på mit tidligere hold, jeg viste jer med, hvor jeg havde Kvaratskhelia og Balotelli og sådan nogen anden på. Nu prøver jeg at få ham ned på en højre bak i stedet for, og jeg føler, at han passer lidt bedre end der, fordi i den gamle hold, på det gamle hold, brugte jeg ham som defensive midt, hvor det egentlig var fint nok, han var super god, men højre bakken her er han insane, altså, hans stats er så fucking vanvittig all round, han er lynende hurtig, og han kan skille, han kan afslutte, han har da scoret, altså han scoret nogle mål for mig, altså, hvor jeg bare sender mig i dybden, og han scorer bare casually, fordi manden som højre bak har alligevel 82 i afslutning, så han kan jo sagtens bakke dem ind, hvis han står i situationen, altså, hvis man kigger på generelt hans angrebsstats er jo fuldstændig sindssygt i forhold til, at han kun er en højre bak. Så det her kort her, insane, kan på det groveste anbefales at anskaffe ham, hvis I sidder derude og mangler en højre bak. Eller en defensive midt selvfølgelig, men som højre bak er han altså også vanvittig. Så har vi Nesta, og igen har jeg også brugt, jeg mener jeg havde ham på mit hold før også med Kvaratskhelia og alt det der. Ham har jeg egentlig bare brugt, fordi jeg har ham i låst. Og han er faktisk et fint kort. Han mangler pace, 100% det er det, der trækker ham ned. Men han er bare med længder en af de bedste centerbacks, jeg har prøvet. Simpelthen bare fordi, brother, han takler alt. Du kan ikke komme forbi ham. Hvad mener du selvfølgelig løber fra ham? Så er det ikke særlig svært. Men anyways, vi hopper videre til den sidste spiller, som er venstrebacken Fabio. Og ham brugte jeg egentlig bare, eller jeg købte ham, fordi jeg tænkte, jeg skulle have en, der passede ind. Og han er faktisk været en fin spiller. Han er klart det svageste led på holdet, men det havde jeg også regnet med før. Et 86 rated Winter Wildcards kort. Altså det er jo ikke, fordi det er vanvittigt. Og selvfølgelig, hvis jeg skulle opgradere en spiller på holdet først, så havde det med 100% med længder været Fabio her. Men han gør jobbet. Det kan man ikke komme så meget efter der. Jeg har brugt hurtigt squatbilleren en gang for at komme med nogle fantastiske nyheder til jer derude. Jeg er nemlig indgået et samarbejde med buymmog.com. Og hvis I spørger, hvad er det? Det er altså en hjemmeside, der sælger FIFA coins. Vi kan se, at inde på hjemmesiden her, der er selvfølgelig link til den nede i beskrivelsen. Herinde kan I nemlig købe coins til NHL, Madden, NBA, 2K, whatever. Selvfølgelig, hvis vi skal holde os til FIFA 23, kan I gå ind her. Først og fremmest, jern. Giveaway, hvor du bare kan vinde gratis coins, hvis du deltager i deres, hvis du deres Discord. Men du kan ellers gå ind og tjekke her. Du kan egentlig bare købe, ja, lige det amount, du sådan føler, du kan selv se nogen her. Du kan indtaste det også selv, hvis du har lyst til det. Og det er et af de billigste steder at skaffe det overhovedet på markedet. Så ja, det skal lige siges, at den her service er selvfølgelig 100% legit. Jeg kunne aldrig nogensinde drømme om at reklamere for noget, hvor I vil blive snydt eller skammet for jeres penge. Trust me. Og hvis I endelig har nogle problemer, efter jeg har handlet andet, så skriv til mig, og så skal jeg nok sørge for, at I får jeres coins. Men det kommer der ikke til at være. Trust me. Og faktum er altså også bare, at det er på grund af sider som f.eks. BuyMmog her, at når de går ind og sponsorerer mig, jamen, så giver det mig bedre mulighed for at ligesom give noget, altså bringe noget bedre content her på den ene, noget højere kvalitetscontent. Så jeg kæmpe shoutout til dem, det er selvfølgelig betalt og sponsoreret det her, det skal nævnes, men hvis I bruger rabatkoden KRAUSE inde på hjemmesiden, så får I hele 10% rabat, så der er altså virkelig også nogle penge at spare der. Så ja, link som altid til det nede i beskrivelsen, og igen, tusind tak til BuyMmog for at sponsorere mig her på kanalen. Og lad os bare komme tilbage til videoen. Lad os tage midtbanen, hvor vi altså har bestående af først og fremmest Xabi Alonso, Team of the Year Icon Version, så har vi Casemiro, og så har vi til sidst
Martin Ødegaard. Og lad os tage dem fra den ende af. Jamen, Xabi Alonso, jeg gennemførte hans SBC her for ikke så lang tid siden. Og der, han var ligesom hele pointen med at bygge det her hold. Det var, at jeg ville have et hold, hvor han kunne passe ind. Og brother, det har ikke været forgæves. Han er stadig en SBC nu. Jeg føler, jeg tror faktisk, der er ikke med lang tid tilbage til at complete ham. Hvis I har muligheden for det, så kan jeg på det groveste anbefale det. Fordi han er så fantastisk all around, og han kan egentlig bare sådan lidt af det hele, både offensivt og defensivt. Han er en god box-to-box, og det passer også godt, at han har høj work rate selvfølgelig. Og det fede ved det er, at du kan bruge ham både som defensive mid eller som bare almindelig CM, og jeg føler, at han passer så godt ind på den her CM-rolle her. Netop fordi, når du har de her tre center mids her, så har du brug for noget lidt balanceret en gang imellem. Vi har den lidt mere offensive Martin Ødegaard, det er lidt mere defensive Casemiro, og så har du den her Xabi Alonso box-to-box all around midbanespiller, og han er en sand fornøjelse at bruge. Så i virkeligheden, jeg kan så meget anbefale at anskaffe ham, hvis I har coinsene til det, selvfølgelig. Og så har jeg været Casemiro, jeg har faktisk brugt ham før, og jeg tænkte, han skal ind på holdet igen. Det her, Team of the Tournament kort fra VM, er klasse. Klasse kort, fordi han er bare, han fylder så meget på banen et eller andet sted. Altså nogle gange så føler jeg, at han er højere end 1,85. Det er som om, han er 2 meter høj ind i spillet. For han vinder alle hustestueller. Han står i vejen for det, han fylder bare meget. Han opsnapper boldene. Altså pacen, kan man ikke rigtig mærke, at han kun er 76? Fordi den er faktisk egentlig okay, hans pace. Jeg føler, at han følger rimelig godt med på midtbanen der. Så Casemiro, som sagt, brugte ham før. Lidt ærgerligt, at han ikke kan gå ned og spille defensive midt, men så passer han jo trods alt rimelig godt ind på det her hold her, kan man sige. Men det her kort er også et virkelig, virkelig godt et af slagsen. Og så har vi så Martin Ødegaard, en spiller, jeg tidligere har brugt i en anden squadbuilder. Det her det er faktisk bare et hold, der er sat sammen af tidligere squadbuilding, tidligere squadbuilders. Men det her Martin Ødegaard kort er et okay kort. Han er okay at bruge. Han lægger nogle gode olleringer, men så er det også mere eller mindre det. Jeg føler nogle gange lidt, at han er lidt for svag og ikke rigtig hurtig nok til at gøre op for det. Altså, fordi det er ikke fordi, han har 90 strength, og så er man sådan, okay, så kan man godt leve med, at han kun har 86 pace. Nej, for han kan hverken rigtig skubbe en mand væk, og han kan ikke rigtig sætte en mand på farten. Og det er nogle gange lidt irriterende, for nogle gange så kommer han bare i gode positioner i offensiven, hvor jeg skal stikke ham i dybden, og så er sådan lidt, nej, fuck, det er Ødegaard. Så har han, min modstander jo bare lige en fucking, altså det ved jeg ikke, Kim Pempe Centurion eller sådan noget, der bare, han lunder bare ved siden af ham, altså, og indhenter ham. Intet problem. Så Martin Ødegaard, han var mest af alt bare fordi, han var et godt kort, jeg havde liggende i klubben, så jeg ikke skulle bruge ekstra coins. Så that's pretty much it. Så derfor er han også et lidt svagere links på holdet, men han er stadig super fin at bruge. Det er slet ikke det, men du kan finde bedre. Og lad os så komme til det, fordi det er jo sjovt med det her 4-3-2-1, som EA har gjort, at de har ændret på, at du nu har to center forwards, i stedet for en venstre angriber og en højre angriber, hvor førhen, der kunne du jo have kanter, og så gøre dem til venstre og højre angriber og sætte dem ind på holdet. Nu skal du have angriber. Du skal straight up have spillere, der normalt er angriber, som så kan spille den her center forward rolle også, hvilket langt de fleste angriber i spillet faktisk kan. Der er selvfølgelig også skarer og kanter og sådan noget, der kan spille det, men pointen er primært, at du har faktisk tre angriber, hvilket er fucking insane, når du har de tre angriber, som jeg har. Vi starter ud med den første, som er Sidney Govou på den højre center forward, så har vi Kylian Mbappe på venstre angriber, og sidst men ikke mindst oppe foran, der har vi altså ikke Ginola, han havde været insane, men jeg har ikke lige 20 millioner coins i klubben desværre, der har vi altså i stedet for Alexander Isak i det her, den her nye promo, den her fantasy foot promo. Jeg er ikke rigtig styr på, hvordan de bliver opgraderet, men han kan vel teknisk godt blive opgraderet, hvis Newcastle gør det godt, og jeg kan ikke huske, hvordan det fungerer, men anyways. Faktum er i hvert fald, at den her fronttrio her er fuldstændig sindssyg, brother. Vi starter ud med Govou. Jeg har brugt ham også på mit hold før med Kvaratskhelia og så videre, hvor han spiller offensiv midt, hvor jeg føler, som jeg også sagde dengang, han blev lidt spildt. Her er han så meget mere involveret. Han er hele tiden en trussel. Han har pace, han har afslutning, han kan drible, han kan sætte en mand, altså han har det hele. Og selv fysikken er ikke decideret elendig, men den kunne godt selvfølgelig være lidt bedre. Men det er ikke sådan, at han bare sådan bliver skubbet omkuld, hvis du bare rører med lillefingrene, altså så slem er han heller ikke. Men det er det også, at en spiller, der kan spille så mange forskellige positioner. Altså prøv at se, så mange forskellige positioner. Men der er sådan et forhold, passer han perfekt i, og han passer så meget bedre ind, end han gjorde på den der offensive midtrolle før. Så han har jeg virkelig fået unlocked ved at sætte ham ind her. Og lad os så lige starte med Isak, inden vi går hen til Mbappé. Fordi det er det, der er lidt interessant her. Vi starter med Isak først og fremmest. Jeg købte på 280k. Igen, det kan være, han bliver opgraderet alt efter, hvordan det fungerer. Jeg har ikke styr på det, men han har været super fin for mig. 33 mål og 22 assists på 42 kampe. Jeg føler, det viser rimelig godt,
at det er jo ikke bare fordi han er målmaskinen, hvilket han er i forvejen. Nej, nej, den her mand er så involveret, at han lægger op til alle andre. Jeg føler, at hver gang jeg scorer et mål, sådan minimum hver anden eller tredje gang jeg scorer et mål, så kigger jeg, fuck, det er Isak, der har lagt op til det. Hvis han ikke selv scorer dem, så lægger han op til det. Altså, den her spiller her er fantastisk. Og igen, hvis han kunne blive upgraded, oh my days, fordi styrken har han, pacen har han, han har højden, han har 1,92 brødder. Og ikke nok med det, han er jo stadig, altså han har 88 agility, så selvom han føles sådan, altså selvom han er sådan lidt tung i det, så kan du ikke rigtig mærke det på ham, fordi han har så høj agility. Det er rent og skært balancen, der måske trækker ham lidt ned, men selv det føler jeg ikke rigtig, man kan bebrejde ham for, fordi han gør det bare godt op. Det er fuldstændig ligegyldigt, han sætter jo manden, anyways, han sætter manden, når han får bolden. Det er fuldstændig ligegyldigt, om han kan stå på benene, for han bliver ikke presset, han løber fra ham, brother. Så Isak her er fantastisk kort. Håber det klap opgraderet. Det kunne være virkelig, virkelig lækkert. Og så skal vi så til det helt store her. Den helt store historie på holdet her. Fordi det her kort her, Mbappé. Jeg har formået at unlock Mbappé på en måde, jeg aldrig nogensinde havde troet, jeg ville kunne før. Før der var han jo bare min angriber. Han spillede altid angriber sammen med, så var det Balotelli, så var det Politano eller whatever. Nu prøvede jeg at smide ham her ud. Og det har bare gjort ham endnu mere insane. Fordi nu har han både en trussel i angrebet, men han er også en trussel ude på kanten. Altså han kan også spille den her supportrolle. Og Mbappé har bare de her 97 pace, som gør, at der er ikke nogen forsvarsspiller, der kan fange ham. Selv de hurtigste backs løber han fra. Hver gang jeg sender Mbappé i dybden, så er han enten en mod en mod keeperen, eller også så kan han lægge den ind over til Isak eller Gouvou eller whatever. Og de kommer også til at se på de highlights, jeg skal vise jer bagefter. Så Mbappé har virkelig været en... Den helt store historie for det her hold her, og grunden til, at jeg ikke engang vil lave den her video her, det er simpelthen, jeg skulle have skiftet den her 4-2-3-1 noget før, og forsøgt at udnytte den, for jeg har faktisk hørt folk, der har brugt den, og har haft stor succes med det. Det er jo åbenbart en OP information og alt muligt. Jeg har ikke så meget styr på metaen, det kan man tydeligvis kan høre. Men der er fucking noget om snakken, brother! Altså, det er vanvittigt, hvad Mbappé'en har præsteret her. Så ja, det er mit hold her, og det var egentlig bare den her historie, jeg kan lade mig med. Jeg lige har lyst til at fortælle jer. I dag, det var hele pointen med at lave den her video her. Så ja, det begynder at ligne noget. Det hold her igen. Fabio kunne måske opgraderes. Og så synes jeg egentlig også, at Ødegaard også godt lige kunne få et nyk op. Men stadigvæk, det er på nærmest samtlige pladser, føler jeg, der har jeg spillere, der kan præstere på det højeste niveau. Og det var også det hold, jeg brugte i Full Champions, hvor jeg laver et Full Champions recap, som I kommer til at se på et eller andet tidspunkt. Jeg ved ikke lige hvornår, om det bliver tirsdag eller onsdag eller whatever. Vi ser på det. Men i hvert fald, det var holdet her, mine damer og herrer. Så ja, I kender rutinen. Der kommer nogle mål nu med noget musik indover. Her kan I virkelig se, hvad der er, jeg snakker om. Alt det her, jeg har fortalt. Pointen med det er nu at vise jer målene og se, jamen, det var det her. Det var det, jeg fortalte jer om. Det er det, I kan se her nu. Så jeg vil anbefale at se målene, hvis I har lyst til det. Og hvis I ikke har, så er det selvfølgelig også fair nok. Noget, jeg dog håber, I har lyst til det, er at smide like videoen her, hvis I nød den. Og hvis I ikke har trykket på subscribe-knappen endnu, så kan I gå ned og gøre det også. And I kan sige en lydmål, mine damer og herrer.